Så er der vækstfaktor. 2012. Over 250 ansøgninger. Mandag morgen og Danmarks Radio har sat jagten ind på Danmarks næste store væksttalent i konkurrencen Vækstfaktor 2012. I dag præsenteres dommerne for de 27 kandidater, der er gået videre fra første screeningsrunde. Et tv-hold fra Danmarks Radio er kommet på besøg hos mandag morgen for at filme overdragelsen af kandidaterne til de tre dommere. Og så har vi Kim Blæshøj Nielsen fra Intercisement. Alfred, nu har du hørt om alle de her kandidater i alle regioner. Hvad for en region vil du allerst helst have? Og det er svært at svare på. Måske Østbjerg. Dommerteamet består af Alfred Josefsen, nu forhenværende direktør for Irma, Stine Bosse, der er bestyrelsesformand i Det Kongelige Teater, og Nille Juel Sørensen, der er administrerende direktør for Dansk Design Center. Det er en meget spændende konkurrence. Der er rigtig mange kandidater. Vi har fået 250 kandidater ind. De er blevet præsenteret. Vi har screenet dem fra mandag morgens side, og vi har fundet 27 rigtig gode kandidater fra hele landet. Så tager jeg Sønderjylland. Dommerne får nu tildelt tre landsdele hver, med i alt 9 kandidater. Så er det min tur. Stine Bosse har fået Nordjylland, Fyn og Bornholm. Jeg har fået Sønderjylland og Sjælland og København. Jeg har fået trekanten af Østjylland og Nordvestjylland, og det er jeg rigtig glad for. Det er faktisk det, jeg håbede på at få. Det er nu op til dommerne at coache hver deres kandidater, inden P4's lyttere fra på tirsdag skal stemme om, hvilken lokal kandidat, der skal i finalen fra netop deres region. Nu skal der stemmes. Hvad er din opfordring til P4's lyttere? Alle, der interesserer sig for vækst og Danmarks fremtid, de skal selvfølgelig gå hen og stemme nu, fordi at det her det handler om Danmarks fremtid. Super, det er godt nok. Altid. Vi skal have det.